over til et menneske herovre. Hvad siger du? Ville du have været med, hvis du kunne? Altså lige i starten, der ville jeg godt have været med. Fordi ligesom for at opleve, hvad er krig egentlig for noget. Fordi vi sidder bare bag vores stuer ved en tv-skærm og ser nogle mennesker blive myrdet. Og så vil jeg godt ligesom være med til at føle, hvad er det for noget af det her. Fordi... Næsten som en oplevelse. Ja, på en måde. Fordi at, når man bare sætter på fjernsynet dag ud af dag ind, så får man ikke noget forhold til det. Så taber man ligesom... Det er ligesom om fjernsynet gør det uvirkeligt. Ja, på en måde, ja. Og så vil jeg også lige sige en anden ting, at denne krig i Jugoslavien, den er et bevis på, hvilken sammensat verdensdel vi lever i her i Europa. Og jeg tvivler på, at politikerne, alle de der papirnuser, der render rundt ned i Bruxelles med store mapper og alt det der, og jeg tror simpelthen, at de får meget, meget, meget svært ved at holde styr på sådan en sammensat verdensdel som Europa. Ja, men vi kan vel ikke af den grund holde os ude af den.